Paris. Ulbæk. Vi står og kigger lidt ud over... Hvad søren? Jeg holdt op med at blinke. Ej. Jeg ser tydeligt Paris. Tak for køre. Radio France. Vores gade. Det er dejligt. Det er smukt. Det er Paris. Vi har været nede i gaden og købt ost. Pâtéer. Vi drikker kun Chateauneuf du Pape og Pagne. På flasken. Det er dejligt. Det er fra Ulbæks berømte album, Présence Humaine. Paris. Det er her, jeg altid har været. Det er her, jeg altid kommer tilbage til. Det er min by.